Vi skal ind nu. Ja. Vi kommer nu. Natasha, hvad var det, du ville fortælle os mig inde i timen? Ja. Hvad var det, du ville fortælle mig inde i timen? Det var, at der er et spøgelse, og hvis I fanger det og dræber det, så kan I komme tilbage til tiden igen. Victor, ellers vil I stå stille i det her i evighed. Okay, det er bare med at vente det her. Nu, lige om lidt. Lad os gøre det. Hej Natasha. Du tabte noget? Hallo? Natasha? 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 Hey, der står noget. Oppe ved døren, du finder mig. Jeg er nem at se i mit sande jeg. Jeg er nem at se i mit sande jeg. Det er noget mærkeligt noget. Wow, du er tidligt på den. Det er du også. Ja, det plejer at være. Du kan læse den her bog. Okay. Den er rigtig god. Du har tid til den. Natasha! Natasha! Hvorfor bliver du ved med at sende mig sådan nogle mærkelige breve? Mød mig ved biblioteket. Du ville ikke kunne se mig, men jeg vil kunne se dig. Mærkeligt. Og tak. Hey, prøv at se her. Jeg har fået et mere kort. Prøv her. Mød mig ved biblioteket. Du vil ikke kunne se mig, men jeg vil kunne se dig. Jeg tror, det vil betyde. Du skal over til biblioteket og se, om hun er. Jeg tror så kun det er mig. Det kan jo være, at det også er os andre. Det ved vi jo ikke endnu. Så det er bedst, hvis vi... Gå derover. Det må Jeg går selv derover. Ja. Ja. Vi bliver her. Og tak. Julie, vil du med og cykle en tur? Ja, det vil jeg gerne. Ja. Og tak. Så. Skal du have jakke med? Ja, det vil jeg gerne. Nej, det behøver jeg ikke. Okay, så vil jeg gerne lige her. Ja. Og der starter vi. Skal du bruge handsker? Nej. Okay, så kan jeg bare lidt. Så tager jeg med den her. Jeg glæder mig. Det er faktisk så langt til gået. Jeg har været ude og cykle. Hvad med dig? Jeg er stadigvæk en mand med cykle. Jeg glæder mig. Det er flot og moderne. Har I nogen spørgsmål til? Hvad er det der? Det er et kæmpe stort kort. Okay. Sådan. Nogle kroner har det kostet. Det vil du vide. Hvor mange kroner det har kostet? Hele klassepokal. Men det er jo fordi, der er byggeri inde i vores. Hvad skal der da laves inde i vores swimmingpool? Nej. Dumt spørgsmål. Det er alt for moderne. Jeg skal have min nye sommerklud. Har I nogensinde set en lærer shorts? Skal vi viske? Har I noget fortalt til i klassen? Nej. Så skal jeg nok fortælle noget. Gå og tage et spørg. Hvad? Hvad er det der? Det blå der. Det er hvorfor noget. Det her. Det her.
så skal vi over på biblioteket. Lige snart jeg læste bogen halvvejs. Så går ja. Hvad er du? Jeg er færdig. Det er stærkt. Er du sådan en mønster? Man kunne tro, der har været her i 100 år. Jeg kan måske godt passe. Jeg er også færdig. Det er godt. Du går over på biblioteket. Jeg er færdig. Du går over på biblioteket. Du går over på biblioteket. Du går over på biblioteket. Jeg glemte til, at jeg spørger han. Bøgerne! Jeg tror, jeg også spørger en ting selv. Ja, gør det. Der er frit valg på alle hylder med bøger. Jeg vil gå over, jeg går over og læser en bog for mig selv. Ja. Jeg prøver at finde mig bøger. Hvad? Hvad nu? Kan det være muligt? Emily, du har ophævet min forbandelse. Her er det sidste brev. Okay, lidt mere. Du er min, jeg er din. Giv mig et rim. Læg det på mit hjerte, så får jeg ikke smerte. Min. Natasha! Jeg vidste jo ikke, det var dig! Natasha! Ja. Det er det sidste rim. Okay. Du er min, jeg er din. Giv mig et rim. Læg det på mit hjerte, så får jeg ikke smerte. Okay. Bliver du overrasket? Nej, jeg bliver til et spøgelse. Er jeg usynlig? Nej. Jeg er mig selv igen. Ja. Min forbandelse er over. Jeg får tilbage til din egen verden. Og hvad laver I så her på den her verden? Ja, det på grund vi kom herfra, så kom vi over til den gamle verden. Men hvad vi laver her? Skal vi lege noget? Ja. Skal vi gå på stilker? Nej. Det var det, vi gjorde i gamle dage. Ja, det Ja! nej. Så. Hey! Og stop! Jeg har aldrig haft det sjovere. Og tak.